Hello and welcome to Danish Pronunciation for Beginners. My name is Allan and this is Dialog 31, Dialog 31. Du ødelægger alting. You ruin everything. The pronunciation focus of today is the ending eren. We have the ending er, it makes a sound or. When we then adds the en on it, it's on. Just a long or ending in an n. Bruser Bruseren. Dansker Danskeren. Svensker Svenskeren. Lærer Læreren. Mekaniker mekanikeren. Det er morgen. Mikkel og Jeppe er lige stået op. Skal du på toilettet? Skal du på toilettet? Nej. Hvorfor spørger du om det? Nej, hvorfor spørger du om det? Fordi jeg vil i bad. Fordi jeg vil i bad. Må jeg lige børste tænder først? Må jeg lige børste tænder først? Det er helt i orden. Det er helt i orden. Bruseren er forresten i stykker. Bruseren er forresten i stykker. Har du ødelagt den? Har du ødelagt den? Den virkede ikke. For lidt siden. Den virkede ikke for lidt siden. Der kom ikke noget vand ud. Der kom ikke noget vand ud. Du ødelægger alting. Du ødelægger alting. And remember, I don't say ødelægger. I only have 3 syllables. Ødelægger. Du ødelægger alting. Jeg har ikke ødelagt noget. Jeg har ikke ødelagt noget. If you like the videos that I'm making, please give me a thumbs up on YouTube. Thank you. Bye. Farvel.